Det er en meget speciel tid, vi lever i lige nu. At stå sammen, hver for sig, betyder rigtig meget som samfund og som menneske. Det giver også rigtig, rigtig god mening for en gruppe af frivillige på mere end 2.000 mennesker, der kalder sig Makers mod Corona. Hvert enkelt medlem af den her gruppe har gjort en lille forskel, men sammen kan de gøre en kæmpe forskel. Til dagligt printer de mere end 3.000 af de her visirer her til sundhedssektoren. De er godkendt af Sikkerhedsstyrelsen til brug i sundhedssektoren under coronakrisen, og de bliver brugt lige nu både i regioner og kommuner. Videnscenter for Velfærdsteknologi er gået i gang med at printe de her i døgndrift, og du kan også nemt hjælpe til. Du kan tilmelde dig inde på Facebook og få hjælp derinde. Du kan også gå ind og hente alle printfiler, se alle indstillinger og finde ud af, hvem der er tovholder i dit område osv., hvem der distribuerer tingene, inde på www.makersmodcorona.dk. Og det, der skal printes, det er de her visirer her. Selve visirer, holderen, plastikskærmen og elastikken, det kan man få rigtig mange steder. De er ikke i restordre. Men dem her, de kan være svære at skaffe. Så derfor så bliver de printet på livet løs hos Makers mod Corona. Og det var altså inde på www.makersmodcorona.dk, at du kan finde alle de oplysninger, du skal bruge, hvis du har en 3D-printer til rådighed.